Har du nogensinde tænkt over, hvad der sker, hvis du spiser rå hvidløg hver dag? Jeg kan forestille mig, hvad du tænker. Rå hvidløg er ikke særlig appetitligt. Men når du opdager de utallige fordele, det giver, er jeg sikker på, at du vil genoverveje. Velkommen til Levitats Guiden. I dag skal vi udforske de utrolige fordele ved rå hvidløg. Abonner på kanalen for at holde dig opdateret med al den ernæringsmæssige information, du har brug for. Hvis du har spørgsmål om ernæring, så efterlad dem i kommentarerne, så vi kan besvare dem i en fremtidig video. Lad os se på vores top 10 fordele ved rå hvidløg. Firkant 1 på listen, sænkning af blodtryk. Hvidløg hjælper med at slappe af blodkar og øge produktionen af nitrogenoxid, som kan holde blodtryk og blodgennemstrømning på sunde niveauer. Styrkelse af immunsystemet. Hvidløg er en god allieret mod forkølelses- og influenzavirus, og er især nyttig i den kolde årstid. Forbedre kolesterolniveauet. Hvidløg kan hjælpe med at reducere LDL, dårligt kolesterol, og det samlede kolesterolniveau. Den bedste måde at opnå disse fordele på er ved at indtage 2 fed hakket hvidløg dagligt. Forbedret hjernefunktion. Takket være dets antiinflammatoriske og antioxidante egenskaber bidrager hvidløg væsentligt til hjernens sundhed. Det kan være effektivt mod demens og andre neurodegenerative sygdomme. Desuden er mineralerne og vitaminerne i rå hvidløg yderst gavnlige for kognitiv funktion. Næringsstoffer som magnesium og vitamin B6 er kendt for at forbedre humøret og hjernens sundhed. Beskyttelse mod osteoporose. Risikoen for osteoporose stiger med alderen, især blandt kvinder. Hvidløg kan hjælpe med at øge østrogenniveauet hos kvinder i overgangsalderen, en periode hvor knoglerne bliver mere sårbare over for osteoporose. Nogle undersøgelser indikerer også, at hvidløg kan bremse udviklingen af slidgigt. Anticanceregenskaber. Svovlforbindelserne i hvidløg er blevet undersøgt for deres evne til at undertrykke kræftceller og hæmme tumorvækst. Hvidløg kan fungere som et forebyggende middel mod lungekræft, med undersøgelser, der viser en beskyttende sammenhæng mellem forbrug af rå hvidløg og reduceret risiko for lungekræft. Antibakterielle egenskaber. Sammenlignet med 2 almindelige antibiotika har sulfitforbindelserne i hvidløg vist sig at være 100 gange mere effektive til at eliminere Campylobacter-bakterier, en førende årsag til tarmsygdom. Reduktion af blodkoagulation. Forbindelser i hvidløg har vist sig at reducere trombocytviskositeten og har antikoagulerende egenskaber, som kan beskytte mod overforkalkning, en tilstand, hvor plakopbygning hærder og indsnævrer arterierne. Forbedret atletisk præstation. Historisk set brugte arbejdere hvidløg til at øge deres udholdenhed og reducere træthed under lange arbejdsdage. Græske olympiske atleter indtog også hvidløg for at forbedre deres præstationer. At holde dit hjerte og din krop sund er afgørende for god fysisk præstation, og hvidløg kan hjælpe med at opnå dette ved at reducere træthed. Heavy metal detox. Hvidløg er en kraftig afgiftningsmiddel, der stimulerer dannelsen af glutation gennem flere leverenzymer. Det giver også vigtige afgiftningselementer såsom selen og bioaktive svovlforbindelser. Undersøgelser har vist, at hvidløg kan beskytte organer mod toksicitet forårsaget af tungmetaller i høje koncentrationer. Forskning har vist, at hvidløg kan reducere symptomer på klinisk toksicitet såsom hovedpine og forhøjet blodtryk, især hos arbejdere, der udsættes for høje niveauer af bly. Nu forstår du, hvorfor det er så gavnligt at spise rå hvidløg. Jeg håber, at disse oplysninger var nyttige. Hvis du fandt det interessant, så læg en tommelfinger op. Til den næste.